Klokken er 2, og det er nu, vi skal have skibet i vandet. Som substitut for museets direktør, Tina Damgaard Sørensen, som desværre måtte melde afbud i dag, og på vegne af Vikingeskibsmuseet selvfølgelig, og af Skjoldungelandet, vil jeg gerne sige velkommen til fødevareministeren, Mette Gjerskov. Og jeg vil gerne sige velkommen til alle de særligt indbudte, og jeg vil selvfølgelig også sige velkommen til alle museets gæster, som er mødt op i dag. Når vi har været ude at sejle en tur rundt på fjorden, så er klokken vel blevet omkring 15, og så kommer vi ind igen. Og herefter så er der altså mad og drikke til alle, i hvert fald så længe lager haves. Så velkommen til alle. Jeg håber, I får nogle hyggelige timer hernede. Værsgo at trække båden lidt frem. Og nu har vi så også fornøjelsen af at være med til at gøre det muligt at bygge endnu et vikingeskib i konstruktionen hernede. Ovenikøbet i en ny fortolkning af de gamle. Vi skal give en rigtig stor hånd til Vikingeskibsmuseet og til de medarbejdere, som har lavet det. Og så fantastisk smukt og så godt. Er I med sammen med mig, så lad os give dem et bifald. Tusind tak, Poul. Og tak til alle sammen. Jeg har simpelthen glædet mig sådan til at komme i dag. Det er jo en ære at få lov til ikke bare at være med til søsætningen, men også at få lov til at navngive et skib. Det er jo Vikingeskibsmuseet og Nationalparkprojektet Skjoldungelandet, som har gjort det muligt at få det her skib. Og dem vil jeg gerne sige mange, mange tak til. Vikingeskibsmuseet har undergået en fantastisk forvandling siden jeg var barn, hvor jeg må indrømme, at jeg synes, det var lidt kedeligt, når jeg var her. Men det er det jo bestemt ikke mere. Det er et utroligt museum, som har forstået at udvikle sig og forstået at tiltrække alle os som borgere til at komme og følge vores historie. Jeg håber også, at Nationalparkprojektet bliver til noget, der brænder for, at vi får en mulighed for også at sætte naturen og alle de flotte ting, Poul talte om, i spil. Tillykke til Vikingeskibsmuseet, og tillykke til os alle sammen med det nye skib. Tillykke. Jeg vil navngive båden her til minde om vores forfædre, om skjoldungerne, om deres vid og om deres kunnen. Med tak til naturen og dens rige gaver til os. Med håbet om en fremtidig pagt mellem natur og mennesker. Og til glæde for borgere og ungdom. Jeg døber dig, Skjoldungen. Skjoldungelandet, Nationalparkprojektet, ser det jo som en helt ny og meget, meget autentisk og spændende måde at kunne formidle fjorden på. Fjordens naturværdier, naturens kræfter med vejr og vind og regn og hvad der kan være. Sådan så befolkningen, måske især de unge, kan komme til at opleve Roskilde Fjord, sådan som vores forfædre også har kunnet opleve den, nemlig direkte på fjorden. Du ved, i vores dag, der er der mange af os, vi nøjes med at gå langs fjordkysten. Det er også spændende, det er utroligt flot, eller køre i bil rundt om. Men det at være ude i selve elementet, det er en helt anden oplevelse. Og så oven i købet i et ægte vikingeskib, bygget efter alle kunstens regler. Det kan slet ikke være bedre. Det synes jeg er, og det skal Vikingeskibsmuseet jo have ros for, det er formidling i verdensklasse, simpelthen. En kæmpe ære at få lov til at være med på jomfrusejladsen. Jeg har ikke prøvet at ro sammen med 13 andre før. Giv os en halv time mere, så vil vi også kunne ro i takt. Vi var under kyndig ledelse, så det gik rigtig godt. Jeg føler mig sådan
lige pludselig meget mere en del af den der 1000 år gamle historie, som vikingerne har med os. Så det har været en fantastisk dag i dag.